5. maj 2015 blev kønslig omgang med dyr ulovliggjort i Danmark. Men det holder ikke dyreelskerne tilbage, når først de små firebenede venner lover med halen. Det har vi sat os for at undersøge. Et fristed for folk, der elsker at bolde sig med deres firebenede venner. Den tidligere SR-regering gjorde dette ulovligt i 2015, og derfor er der en ny og mørk kultur/industri, der er blomstret op i kongeriget Danmark. De såkaldte dyremodeller. For at forstå denne mørke dyreverden og den konsekvens, den efterlader hos både mennesker og dyr, har jeg fået besøg af en ekspert i dyreetik. Så vil jeg gerne byde velkommen til professor i dyreetik, Niels Jønsson. Jeg er utrolig glad for, at man kom i dag. Som professor i dyreetik vil jeg gerne bede dig om at kommentere på det her klip, hvor vi ser en tidligere tilhænger af dyreprostitution. Vi har valgt at gøre hans stemme anonym for at beskytte hans identitet. I mange år havde jeg kønslig omgang med dyr. Det startede med hunde og får. Så efter en episode med en hest, så valgte jeg simpelthen at stoppe, fordi det begyndte at tage psykisk på mig. Jeg kunne ikke sove om natten, og jeg havde svært ved at cykle på arbejde. Hvad har du at sige til det her? Altså, man kan jo se på manden her i klippet, at det jo ikke kun tager psykisk, men også fysisk. Det er jo hårdt sådan, altså det er jo et stort dyr. Men der hvor jeg kommer fra, og det vi ligesom har forsket i, det er jo, at det tager rigtig hårdt på dyret også. Dyret har jo ligesom valgt, eller har jo ikke valgt at gå med til det her samleje, og dyret kan jo ikke sige fra på samme måde, som et andet menneske vil kunne. Så der er noget helt etisk forkert i det. Tusind tak, fordi du kom. For at få adgang til denne lukkede og meget mørke verden, har jeg under navnet Bente Hansen henvendt mig til adskillige dyremodeller. Med ønsket om en hed nat med en brun labrador. Vi har fået en henvendelse fra Pierre Henningsen, som er leder af dyremodellet i Hillerød. Det er herinde. Det er herinde, han bor. Må bare han åbne. Goddag, jeg er Bjerg Henningsen. Goddag, mit navn er Bente Hansen. Det er dig, der har henvendt dig? Ja. Ja, hej. Velkommen ind. Kom ind. Tak. Hold da op, der er godt nok mange dyr herinde. Jo, tak skal du have. Det er faktisk mig selv, der har skudt dem alle sammen. De er fra Gram fra Argentina og Afrika, og så er der også nogle fra Grønland også. Hold da op. Så de er alle sammen blevet udhulet, så de passer til det mandlige kønsorgan. Jo, du skrev, at du var til hunden. Og jeg har en voksen hund herinde, og så har jeg en lille ny på 13-14 uger herinde, så jeg kan lige hente den ud. Det lyder lækkert. Kom med. Nej, hvor er de søde. Hvorfor nogle services tilbyder du her? Det er for eksempel dig sammen med en hund, og mig sammen med en hund, mens du kigger på, for eksempel. Og så er det os to sammen med en hund, hvis du er til sådan noget, det er der nogen, der er, ikke også? Jeg tænker mere, hvad med dyrene, hvordan har de det her, eller? Dyrene, det går, de har gode dage, og så har de dårlige dage. Der er nogle dage, hvor de faktisk ikke har lyst til det, men her i dag, der har der ikke været nogen problemer overhovedet. Men er det ikke et problem, hvis de ikke har lyst, altså det er jo ikke noget, du bestemmer? Jamen det er jo faktisk de andre, der bestemmer det. Dyr, de har jo ikke følelser. Så de gælder ikke tale, så de gælder ikke sige, hvad det er, de mener. Så de kan ikke noget.
Hey! Hvem er du? Mit virkelige navn er Tove Dikkedav, og jeg kommer fra Operation K. Hvordan har du det med, at du udnytter små forsvarsløse hunde til din ulækre sexleg? Jeg ved ikke, hvad det er, du snakker om. Vi har haft et skjulkamera her hele tiden, og kan dokumentere alt. Jeg har en film. Hvad siger du til det? Det tror jeg. Hvad med dyrenes behov? Det tror jeg ikke på. Jeg er helt inde for alt det, befri dyrene og alt det der. Det er jeg helt inde på, altså. Jeg ved ikke, hvad du snakker om. Jeg har ikke noget med noget af det at gøre. Det er slet ikke. Jeg har en film. Vil du se beviserne? Ja, jo, det vil jeg godt. Ja, det vil jeg godt. Vores dybdegående arbejde gjorde, at vi kunne følge den onde Pierre Henriksen. Danmark er i dag 2 glade brune labrador-rigere. Det var alt for denne gang. Tove Dikkedav, Operation K.